Den tætte tågen, som evigt kryber over Schlesiens sorte jord, kan ikke skjule det usynlige arret eller Neudecks fravær. Hvor Donnersmarck-dynastiets granitpragt engang rejste se, hviler i dag et tomrum fyldt af den gravlignende stilheden fra uberørte hemmeligheder. Ingen ekko genstår fra skridtene, som krydset de spejlede salene, men den lokale atmosfæren forbliver imprægneret af en uforklarlig, næsten fysisk tyngde. Den opmærksomme besøgende indser umiddelbart, at det geometriske mønstret i dette øde landskabet ikke var et resultat af tilfældigheder eller enkelt tidsmæssig forfald. Det findes en dyster intentionalitet i måden jorden tilsyneladende slukker sporene efter den gamle industrielle suveræniteten. Steinen har forsvundet, men frygtens topografi forbliver tegnet i det fugtige græsset og visker, at fortidens overflod blev rejst på dybt korrupte moralske fundamenter. Arkivbillene, som har modstået tidens tand, viser en imponerende facade, en aristokratisk bunker, klædt i granitmæssig rigiditet, som udfordrede selve historiens linearitet. Disse spisetårnene og symmetriske vinduerne blev ikke udformet bare for at vise rigdom, men for at udøve en absolut kontrol over landskabet og over menneskene, som beboede det. Det var en voldelig højtidelighed i hver ornamentale detalje, et desperat forsøg på at konvertere mineraludvindings brutale natur til en ubestridelig æstetik af magt og varighed. Bag denne tilsyneladende ugennemtrængelige fysiske barrieren pulserede imidlertid en helt anden virkelighed, hvor den ydre soliditeten udelukkende tjente til at maskere det fremskredne moralske forfaldet til en hel slægt. Slottet fungerede som en monumental maske, et arkitektonisk skjold, rejst for at beskytte stålherrerne mod omverdenens granskende blik. Neudecks sande essens ligger derfor ikke i den tekniske størrelsen på den schlesiske ingeniørkunsten, men i det dybe paradokset ved skyldens petrificering. Hver steinblok, som blev lagt, repræsenterede en herkulisk indsats for at materialisere suverænitet og forvandlede menneskelig svette og undertrykkelse til et ugennemtrængeligt monument af overlagt glemsel. Det var kuldets og jernets pinger, som smidte en barriere mod selve tidens tand. Den opmærksomme seeren indser, at vi står over for et sofistikeret simulakrum af udødelighed, hvor rigdommen udsvundet fra jordens indre finansierede isolationen til et dynasti, som overalt frygtede historiens dom. Hvis dette dybdykket i den industrielle historiens skygger interesserer dig, må du gerne støtte vor kanal ved at abonnere for at følge denne efterforskningen videre. Denne geometriske fæstningen afslører en visceral frygt for ekstern forurensning og dom. Den primære modsigelsen, som driver denne efterforskende narrativen, manifesterede en voldelig konfrontation mellem facadens nådeløse rigiditet og den moralske likviditeten, som korroderede strukturen indenfra. Mens det ydre granitet projicerede en illusion af evig orden og absolut kontrol, vidnede de indre salene om den irreversible erosionen af en integritet, som for længst var ofret. Denne monumentale barrieren holdt ikke bare tilbage fremgangen til eksterne sociale transformationer, men fungerede aktivt som et luksusfængsel, designet for at isolere selve slægten fra dens fundamentale overtrædelser. Den overfladiske luksusen, udtrykt i pragtfulde fresker og sjældne tæpper, tjente udelukkende til at kamuflere den umådelige menneskelige kostnaden, som finansierede denne urørte overfloden. Neudeck fremstod dermed som et kolossalt monument over fornægtelse, en fæstning, hvis egentlige formål var at knible stemmene fra regionens mange mørke gruer. Den centrale tesen, som denne dokumentaren foreslår at afdække, afviser enhver konventionel historisk forklaring, som bare forsøger at retfærdiggøre ruinen. Den fysiske ødelæggelsen af paladset i 1945 må ikke tolkes som en ren krigsulykke eller en tilfældighed som følge af de sovjetiske troppernes fremgang i Schlesien. Tværtimod afslører efterforskningen klare tegn på en tavshedingeniørkunst, som blev omhyggeligt planlagt og udført af selve dynastiet, før det endelige kollapsede.
Branden, som fortærte salene og raserede velvæne, var den ekstreme handlingen til en trængt administration, bestemt på at slette de materielle sporene efter en systemisk moralsk korruption. Konfronteret med den overhængende eksponeringen af sine bedriftsforbrydelser, foretrak slægten at ofre monumentet frem for at tillade, at dybe hemmeligheder skulle dukke op foran den fremadstormende og nådeløse nye verden. Her er det centrale spørgsmålet, som vil lede vores skridt i denne anatomiske efterforskningen. Hvilken dynastisk hemmelighed var egentlig så uudholdelig for omverdenen, at selve slægten foretrak selvudslettelse af sit storslåtte palads frem for eksponering af sine historiske pletter? Vi har ikke at gøre med små aristokratiske intriger eller enkle ekscentriciteter fra dekadente arvinger, men med et etisk brud af enorme geopolitiske og kontinentale proportioner. Den absolute stilheden, som asken har pålagt, antyder, at afsløringen af de interne arkiverne ville ødelægge ikke bare Donnersmarck-familiens kommercielle rygte, men alvorligt kompromittere hele strukturer af økonomisk magt, som opererede langt utover de schlesiske grænsende. Brændingen af Neudeck var den planlagte slettingen af materielle bevis på en dyb og mørk dynastisk forbrydelse mod menneskeheden og mod skæbnen til dens herjede rige landområder. Det moralske klimaet, som emanerer fra denne efterforskningen, ligner på det sterile og kølige miljøet i et likhus for bedrifts- og statshemmeligheder. I skyggene kastet af de store krigene, som herjede kontinentet, fandt denne familiens umådelige industrielle ambition skræmmende politiske alliancer. Mellem Salenes fløjel og produktivitetsrapporterne organiserede de skjulte aftaler, som bestemte liv og død for tusindvis af anonyme arbejdere i dybet af kulgruvene. Neudeck fungerede ikke bare som en herskabelig residens, men som nervecenteret i et nådeløst bedriftsarrangement, hvor profitten blev maksimeret gennem absolut udbytting og systematisk sletting af enhver juridisk eller humanitær dissens. Luften, man pustede ind i disse raffinerede rummene, bar med se den usynlige giften af dyb med skyldighed i total og systematisk undertrykkelse af det arbejdende og lidende folket. Denne analysen handler derfor om at dissekere et sofistikeret, omvendt overvågningssystem, hvor de enorme murene ikke blev designet for at holde eksterne trusler ute, men for at fangsle det interne bevisende på forbrydelser begået mod tusindvis af sjæler. Den defensive arkitekturen opererede innovere og holdt på de biologiske hemmelighederne, de etiske deformiteterne og de bedriftsmæssige overgrebene, som dynastiet måtte skjule for offentlig og juridisk granskning. Hver vagtpost og hver smejernsport garanterede, at ingen fysiske bevis krydsede ejendommens grænser og forvandlede paladset til en boks for absolut psykologisk indeslutning. Isolationen af Neudeck var ikke et aristokratisk privilegium, men en skjult straffenødvendighed. Noget, som beviser, at Schlesiens sande jord i dag ikke bare viser spredt aske, men et uudsletteligt testament over arvelig og dyb synd. For at forstå den narrative mekanismen, som opretholdt dette tavshedsimperiet, må vi starte en vertikal progression, som simulerer en anatomisk nedstigning gennem de forskellige kontrollagene, som strukturerede herskabshuset. Denne rejsen følger ikke en traditionel kronologisk rækkefølge, men underordner. Historien tog Rommets dramaturgi og afslører, hvordan hvert miljø blev med overlæg planlagt for at udtøve en specifik undertrykkelsesfunktion. Et af hvert, som vi bevæger os bort fra dagslyset og nærmer os de dybe fundamentene, bliver de antagonistiske kræftene i den dynastiske konflikten stadig mere åbenbare og voldelige. Eksteriørets ornamentale skønhed begynder at vike for den utilitaristiske råheden i de indre strukturerne og afdækker den hemmelige mekanismen, som tillod en enkelt familie at styre Schlesien med jernhånd og absolut moralsk straffefrihed i flere lange 10 år. Vi begynder vor anatomiske kartlægning i paladsets øvre skikt, da det industrielle aristokratiet cementerede sin intellektuelle magt over provinsen.
Det centrale punktet for denne administrative overvåkningen var det storslåtte biblioteket, et rum, som måtte fremstå som humanismens og oplysningens højborg. Under de massive, velvede taggene samlede Donnersmarck-slægten tusindvis af sjældne skrifter, videnskabelige afhandlinger og historiske dokumenter indbundet i det fineste lær. Dette var imidlertid intet neutralt kundskabssted, men selve det byråkratiske kommandocentret, hvor regionens økonomiske fremgang blev kalkuleret og orkestreret med ubehagelig præcision. Her, omgivet af tunge mahognimøbler og dybe skygger, blev den absolute kontrollen over Schlesiens ressourcer og menneskeliv formaliseret. Bag den lærte æstetikken skjulte det se et iskaldt magtapparat, som konsekvent reducerede levende individer til René-produktionsstal på glatte papirer, skærmet fra den brutale og sotede hverdagen utenfor. De velvedede takkene i biblioteket blev konstrueret for at efterligne katedralernes sakrale værdighed. En arkitektonisk manipulation ment at give slægtens afgørelser en aura af guddommelig ufejlbarlighed. Når dagslyset trængte gennem de høje, gotiske vinduerne, lyste det op de intrikate udskæringene, som prydede de endeløse bokhyldene. Hvert hjørne af dette rummet udstrålte en veltalende arrogance, en fysisk manifestation af en elite, som anså sin rigdom som et bevis på naturlig overlegenhed. Men denne skønheden var dybt voldelig i sin sande funktion, eftersom den blev finansieret direkte av den nådeløse utbyttingen, som foregik hundredvis av meter under jorden. Mens herrene i Neudeck fordybet sig i filosofiske skrifter og læste om civilisationens fremskridt, pustet tusindvis af arbejdere ind giftig støv i de mørke gruvegangene, fanget i et økonomisk system, som systematisk nægtede dem en værdig, menneskelig eksistens. Kontrasten mellem bibliotekets polerte overflader og den ydre virkelighedens råskab udgør den moralske kernen i denne narrative undersøgelsen, mens rummet duftede af eksklusivt træværk, dyrt blæk og gammelt papir, bar pengene, som havde købt disse luksusvarerne, med se en umisgendelig lugt af svovel, svette og blod. Det var i dette intellektuelle centeret, at den mest sofistikerede volden blev udtøvet. Ikke gennem fysiske slag, men gennem de sirligt førte regnskabsbøgene som bestemte lønninger, arbejdstider og sikkerhedsforhold. Hver glitrende lysekrone, som hang fra de velvedede takkene, kastede lys over dokumenter, som i realiteten besælede skæbnen til hele generationer af schlesiske familier. Det storslåtte biblioteket var dermed åstedet for en usynlig, men ødelæggende aggression, da den industrielle elitens absolute suverænitet blev opretholdt gennem systematisk og institutionaliseret undertrykkelse af den tavse arbejderklassen. De juridiske og kommercielle kontrakterne, som blev signet på de massive skrivebordene i biblioteket, repræsenterede den endelige omdanningen af menneskelig lidelse til varig magt. Hvert pennestryk fra Donnersmarck-slægten bekræftede en urokkelig vilje til at prioritere industriel ekspansion foran enhver humanitær overvejelse eller etisk forpligtelse. Det var her, den juridiske arkitekturen bag imperiet blev udformet, et ugennemtrængeligt netværk af aftaler, som sikrede, at familien forblev juridisk uangribelig, uafhængig af de menneskelige kostnaderne. Progressiv økonomisk vækst blev fejret som en civilisatorisk bragd, mens de, som faktisk bar byrden af denne væksten, blev holdt skjult bag de tykke slotsmurene. Dokumenterne, som blev arkiveret i de hemmelige skuffene, var ikke bare forretningsaftaler, men i realiteten historiske dommer over tusindvis af anonyme sjæler, som blev ofret på industrialiseringens glupske alter, for at dynastiet skulle forblive evig urørt. Knæblingen af arbejderklassen skjede ikke ved et uheld, men var en kalkuleret strategi udviklet og perfektioneret inden for dette lærte rummets 4 vægger. For at Neudeck skulle fungere som det ultimate symbolet på ubestridt suverænitet, måtte enhver form for protest eller social dissens elimineres, før den nåede overfladen.
Byråkraterne, som arbejdede under de velvede takkene, overvågede flittigt enhver antydning til fagforeningsvirksomhed eller modstand blandt gruvearbejderne og jernværksarbejderne. Rapporter fra spioner og loyale formænd blev analyseret med kølig distance, og tiltag for Åslånet oprør blev iværksat med umiddelbar og nådeløse virkning. Menneskeliv blev reduceret to abstrakte variabler i ligninger for profitmaksimering, og dermed blev biblioteket forvandlet til et instrument for systematisk eksklusion, da den schlesiske befolkningens stemmer blev kvalt af den tunge, administrative stilheden, som prægede rummet. Den psykologiske isolationen, som denne industrielle eliten pålader sig selv i bibliotekets trygge rammer, afslører en dyb og fundamental frygt for omverdenens realiteter. Ved at omgive sig med akkumuleret kundskab og æstetisk perfektion, forsøgte Donnersmarck-slægten at skabe en kunstig barriere mod den sociale elendigheden, som deres egen rigdom genererede. De massive væggene beskyttede dem ikke bare mod fysiske angreb, men fungerede som et moralsk filter, som holdt råbene om retfærdighed effektivt på afstand. Inde i dette akademiske tilflugtsstedet kunne de opretholde en illusion af civiliseret værdighed, mens de samtidig godkendte strategier, som forstærkede den økonomiske undertrykkelsen af regionen. Denne skizofrene eksistensen, der høj kultur eksisterede side om side med rå udbytting, var selve fundamentet, som den schlesiske fæstningen hvilte på. En skør konstruktion, som krævede konstant forsvarsarbejde. Når vi bevæger os bort fra bibliotekets centrale akse, mærker vi, hvordan den institutionelle arrogansen gradvis ændrer karakter og bliver mere defensiv. De tilstøtende korridorerne, som forbinder det intellektuelle, kommandocenteret med paladsets mere private deler, er præget af en dyster og undertrykkende arkitektur. Her begynder den sirlige symmetrien i de offentlige salene at vige for et intrikat netværk af passager, udformet for intern overvågning og separation. Væggene, dækket af mørke træpaneler og tunge portrætter af glemte forfædre, ser ud til at lukke sig rundt den, som går der, og skaber en atmosfære af konstant mistænksomhed. Det bliver tydeligt, at denne delen af Neudeck blev tegnet for at beskytte de administrative hemmelighederne mod uautoriserede blik, og forhindre, at den virkelige kundskaben om magtens sande natur skulle lægge ud til de lavere lagene. Det er i disse overgangszonerne, at man for alvor begynder at fornemme de usynlige kræfterne, som hjemsøgte Donnersmarck-dynastiets administrative fred. Selvom arbejderne aldrig fik sætte sine ben i de herskabelige korridorerne, var deres fraværende nærvær en konstant kilde til uro for paladsets beboere. Skyggene, som dansede på de polerte gulvene. Når kveldslyset svandt hen, virkede næsten at tage formen til de tusindvis af mænd, som slet i gruene. Den aristokratiske eliten kunne brænde dokumenter og lukke døre, men de kunne aldrig helt fjerne den undertrykte energi fra en hel befolkning, som krævede sin retmæssige plads i historien. Hvert visk i korridorerne bar med sig genlyden af en ulmende konflikt, en påmindelse om, at den pragtfulde overfladen var en illusion, som krævede en stadig mere tyrannisk kontrol for ikke at sprække. Denne anatomiske nedstigningen gennem de arkitektoniske lagene af kontrol fører os uundgåeligt mod de mørkere og mere skjulte delene af Neudecks fysiske struktur. Bag de hemmelige dørene i biblioteket og de labyrintiske gangene i overetagen skjuler det overganger, som leder direkte ned mod paladsets dybe fundamenter. Det er her, i den vertikale overgangen fra overfladens pragt til undergrundens mørke, at fortællingens dramatiske motor for alvor skytter fart. Vi forlader nå det bureaukratiske centeret der. Forbrydelserne blev planlagt på papiret for at nærme os den geografiske frygten, da de fysiske bevisene blev begravet. For hvad skjulte sig egentlig i de mørke porøse rummene under jorden, da de etiske og biologiske anomalierne til dette stolte industrielle dynastiet blev holdt indespærret langt under civilisationens lys? Den fysiske nedstigningen i Neudecks dybeste indre markerer et brutalt skifte i fortællingens atmosfære og moralske geografi.
Når man forlader overfladens spejlsaler og bevæger sig ind i de mørke, labyrintiske korridorerne, synker temperaturen mærkbart, som om steinvæggene absorberer alt genværende liv. Dette er frygtens sande geografi, et intrikat netværk af underjordiske passager, udformet specifikt for at skjule det, som aldrig tålte dagens lys. Hernede forsvinder den aristokratiske elegansen fuldstændig, erstattet af en kvælende og funktionel råhed, som vidner om paladsets egentlige formål. De tunge, fugtige murene presser sig mod den besøgende og skaber en umiddelbar følelse af isolation og indestængtet. Vi befinder os nu i dynastiets private vælv, hvor magtens sande og usminkede ansigt holdes skjult bag massive jernporter og ugennemtrængelige lag af tyk, schlesisk granit. I disse dybe kælderne begravede Donnersmarck-slægten systematisk sine egne biologiske og etiske anomalier, fjernt fra offentlighedens dømmende blik. Arvinger, som ikke passede ind i dynastiets strenge krav til genetisk og mental perfektion, blev hensynsløst visket ud af den officielle historien og pladseret hernede. Deres eksistens blev reduceret til hemmelige hvisk i mørket, mens familien utad fejrede sin rene linje og pletfrie overlegenhed. Arkitekturen fungerede her som et nådeløst eksklusionssystem, designet for at isolere disse levende bevisende på menneskelig sårbarhed fra civilisationens lys. Ved mure inde sine egne kød og blod beviste industriherrerne, at de værdsatte magtens kontinuitet langt højere end familiær empati. Kælderen blev dermed et biologisk fængsel, et underjordisk asyl, da dynastiets skjulte defekter blev holdt fanget under konstant overvågning af loyale vogtere. Ved siden af de biologiske hemmeligheder skjulte undergrunden også de mest ubehagelige etiske kompromisne fra krigens mørke dage. Det var i disse bortgemte rummene, at dokumenten, som bekræftede slægtens lyssky alliancer med krigsmaskineriet, blev opbevaret. Mens herrene konverserede høfligt med internationale diplomater i etagerne over, blev skæbnesvangre aftaler om tvangsarbejde og våbenproduktionen forsælet i dybets absolute stilhed. De tætte kælderrummene fungerede som et ugennemtrængeligt vælv for bedriftsforbrydelser af et enormt historisk omfang. Her blev logistikken bag udnyttelsen af tusindvis af krigsfanger og deporterede arbejdere nøjagtigt organiseret, langt under enhver form for juridisk kontrol eller moralsk indsyn. Disse mørke rummene udgjorde dermed det sande nervecentret for en kynisk krigsøkonomi, hvor menneskelig lidelse blev direkte konverteret til enorme profitter, som sikrede dynastiets fortsatte økonomiske dominans over hele den europæiske regionen. Overgangen fra overfladens glitrende pragt til undergrundens kvælende mørke fungerer som den emotionelle og dramatiske motoren i denne historiske afdækkingen. Dette vertikale faldet demonstrerer empirisk for seeren, hvordan Neudek blev bevist konstrueret for at operere som en psykologisk indeslutningsboks. Steinens tykkelse og rummenes arkitektoniske rækkefølge havde som opgave at absorbere og kvæle enhver intern skyldfølelse, slik at overfladen kunne forblive ren og uforstyrret. Det var en nøje kalkuleret rummelig lavdeling, da den fysiske afstand mellem luksusen og syndene skabte en nødvendig emotionel distance for herrerne. Jo højere op man befandt sig i paladset, desto renere virkede magtens natur, men denne renheden var fuldstændig afhængig af det dybe, mørke fundamentet under gulvplankene. Arkitekturen skjulte ikke bare forbrydelserne for verden udenfor, men beskyttede også familiens egen psyke mod kollaps. Under de lave murene i fundamentet bliver det åbenbart, at denne bygningen fungerede som et perfektionert eksklusionssystem. Hernede blev alle ubehagelige sandheder om dynastiets sande natur systematisk skilt ud og neutraliseret af magtens mekanismer. Systemet tillod ingen lækager af moralsk eller menneskelig karakter til det ydre samfundet, noget som sikrede herrenes ubestridte autoritet. Det var en arkitektur designet for total fornægtelse, da Steinens ugennemtrængelighed garanterede, at fortidens synder forblev begravet for altid.
Denne dybe, rumlige separation viser, at Donnersmarck-slægten forstod magtens sande anatomi bedre end de fleste. De vidste, at for at opretholde en pletfri offentlig facade, må man have et bundløst og mørkt sted, der man kan dumpe alle sine ugerninger og menneskelige tragedier, uden at verden opdager det. De usynlige kræfterne, som dvæler i disse mørke underjordiske rummene, udgør en konstant trussel mod den officielle familiehistorien. Selv om dokumenter blev brændt og spor forsøgt slettet, forbliver den undertrykkende energien fra de glemte sjælene indespærret i granittens fugtige porer. Man kan næsten høre genlyden af de tavse lidelserne, som fandt sted inden for disse kalde væggene gennem generationer. Dette var stedet, der familiens moralske gæld akkumulerede sig uafbrudt, en usynlig tyngde, som ingen rigdom eller social status kunne lette. Hvert ulovlig vedtak, hver skjulte misdannelse og hver korrupte alliance efterlod et uforgængeligt aftryk i magtens skjulte geografi. Kælderen blev dermed et levende monument over alt det dynastiet nægtet og vedkende se. En mørk og tidsindstillet bombe af historisk sandhed, som ventede på at sprænge den glitrende overfladen i 1000 knas. Gennem denne grundige undersøgelsen af undergrunden bliver det empirisk bevist for seeren, at murene i Neudæk ikke blev rejst for at beskytte mod ydre fiender. Den defensive arkitekturen var udelukkende rettet innovere som et desperat forsøg på at holde på og kontrollere de indre rystelserne. Portene og de tykke murene skulle forhindre, at vidnesbyrdene om familiens moralske forfald og kriminelle handlinger krydsede ejendommens grænser. Isolationen var ikke et udtryk for aristokratisk eksklusivitet, men en nødvendig juridisk forholdsregel for at undgå retslig forfølgelse og offentlig vanære. Hver arkitektonisk detalje i kælderen bidrog til at opretholde dette lukkede systemet, da hemmelighederne blev opbevaret som farlig materiale i et kemisk laboratorium. Neudæk var i sandhed intet palads for frihed, men et gigantisk arkitektonisk hvælv bygget for at rumme en hel dynastis akkumulerede synder og ugerninger. Denne anatomiske afdækning af paladsets fundamenter bringer os ansigt til ansigt ved den ubehagelige sandheden om den schlesiske magtens sande oprindelse. Bak de mørke træpanelene og under de tunge steinhældene skjuler det se en fortælling om total moralsk konkurs. Det industrielle dynastiet forsøgte at skabe et evigt monument over sin egen suverænitet, men endte op med at bygge en geometrisk bur, da de selv blev fanget af sine egne forbrydelser og moralske ugerninger. Den fysiske strukturen afspejlede nøjagtigt den indre rotten. Jo dybere man trængte ind i bygningen, desto tydeligere blev det, at den pragtfulde facaden kun var et tyndt og skørt skal. Magtens sande kerne var ikke heroisk eller civilisatorisk, men bestod af en kynisk og systematisk udbytning af mennesker, som blev ofret for at opretholde en ufortjent og umoralsk luksus. Når vi nu står på tærskelen til den endelige konklusionen og paladsets dramatiske undergang i 1945, genstår det rystende hovedspørgsmålet, som kræver et svar. Hvilken skjult synd var så altomfattende og uudholdelig, at til og med slægtens egne overhoveder indså, at total fysisk udslettelse var den eneste udvejen? Svaret ligger begravet under de brændte steinene og asken, som i dag dækker den schlesiske jorden. Denne underjordiske udforskningen har afdækket magtens sande anatomi, men den har også efterladt os med en ubehagelig indsigt om, hvad som sker, når historiens domstol indhenter de ufejlbarlige. For selvom murene blev jævnet med jorden og dokumentene aske, kan man aldrig helt slette vidnesbyrdet om en hel dynastis synder. Er det i det hele taget muligt at begrave sandheden permanent, eller vil undergrunden altid finde en måde at snakke på? Flammene, som slugte Neudæk i 1945, var ikke krigens tilfældige hærginger, men det planlagte og uundgåelige slutpunktet for et mørkt dynasti. Da de sovjetiske tropperne nærmede sig den schlesiske grænsen, valgte de genværende administratorerne at iværksætte den ultimate taktikken for total selvudslettelse.
Det storslåede paladset blev forvandlet til et gigantisk bål, der tykke røgsøjler bar med se aske fra uerstattelige dokumenter, hemmelige kontrakter og kompromitterende familiearkiver. Vil Å sætte fyr på sit eget monumentale tilflugtssted, beviste Donnersmarck-slægten, at de foretrak den totale materielle ødelæggelsen frem for en offentlig eksponering af sine dybe moralske synder. Branden var i sandhed den endelige fuldbyrdelsen af en langvarig og systematisk tavshedsingeniørkunst. En desperat handling udført af en magtelite, som indså, at dens absolute suverænitet var ugenopretteligt tabt til den nye tidens ubønhørlige krav om historisk retfærdighed. Det tomrummet, som branden etterlod sig i det schlesiske landskabet, må imidlertid ikke tolkes som et tegn på fravær eller glemsel. Dette golde og åbne arealet fungerer i dag som et omvendt monument, en mægtig manifestation af historisk eksklusion og et dybt vedvarende kollektivt trauma. Den fysiske fjerningen af steinmurene magtede aldrig at slette den undertrykkende atmosfæren, som fortsat hviler over jorden, og som påvirker enhver, som besøger stedet. Fraværet af paladsets fysiske struktur forstærker paradoksalt nok dets oprindelige og skræmmende funktion, eftersom det tvinger os til at konfrontere tomrummet efter de mange tusind glemte sjælene. Landskabet nægter at gro over og skjule de usynlige sårene og står igen som et evigt vidnesbyrd om en civilisation, som valgte at ofre sin menneskelighed for materiel suverænitet. Denne radikale handlingen beviser empirisk, at det absolute magtapparatet, når det drives ind i et hjørne, altid vil foretrække den brændte jords taktik frem for tapet af sin egen suverænitet. Donnersmarck-dynastiet nægtede konsekvent at overlade styringen af sandheden til historiens upartiske domstol eller omverdenens juridiske granskning. Ved at kontrollere sin egen undergang og fjerne de materielle bevisene, forsøgte de at bevare herredømmet over den historiske fortællingen selv efter sin fysiske bortgang. Slægtens sidste viljeshandling var en voldelig manipulation af virkeligheden, da den fysiske destruktionen blev brugt som det ultimate skjoldet mod retfærdighed. Magtens sande natur afsløres i denne absolute viljen til selvudslettelse. Et forsøg på at tvinge ettertiden til at acceptere et evigt og ubesvaret tomrum i stedet for en pletfri og dokumenteret sandhed om fortidens grove ugerninger. Det mørke, karbonrige jordsmondet i Øvre Schlesien forbliver dermed dybt imprægneret af en usynlig, men højst levende og tyngende historisk arv. Selv om slottets monumentale granitblokker blev knust til støv eller fjernet af lokalbefolkningen gennem årene, har ikke den historiske skylden forsvundet fra regionen. Jorden bærer på et uudsletteligt vidnesbyrd, som ikke lader sig tvinge til tavshed af menneskeskabte brænder eller tidsmæssig afstand. Hvert lag af det svarte støvet, som præger dette landskabet, fortæller en skjult historie om den enorme menneskelige prisen, som finansierede de fordomsherskernes glitrende luksusliv. Denne usynlige arven præger fortsat indbyggernes kollektive bevidsthed og fungerer som en konstant påmindelse om, at magtens virkelige strukturer aldrig lader sig fjerne ved at slette de fysiske symbolerne, som engang repræsenterede dem for omverdenen. Dette beviser på en dybt urovækkende måde, at frygtens og undertrykkelsens arkitektur overhovedet ikke afhænger af steinens fysiske integritet for at hjemsøge nåtiden. Neudek udtøver sin mest tyngende indflydelse netop gennem sit absolute fravær og tvinger os til at rekonstruere paladsets skyld i vor egen bevidsthed. Det tomme rummet kræver en konstant intellektuel og moralsk anstrengelse fra betragteren, eftersom vi må fylde murenes fravær med kundskaben om de ugerninger, som blev begået inden for dem. Den arkitektoniske strukturen har skiftet form. Fra at være en konkret barriere af granit, har den mutet til et psykologisk spøgelse, som effektivt forhindrer samfundet fra at opnå ægte historisk forsoning. Frygten trænger ingen fysiske fundamenter, når den først har inficeret selve historiens kilde og præget fortællingen om en hel provins.
Vi tvinges dermed til at indse den bitre sandheden om, at de sande og tyranniske magtstrukturerne aldrig helt opløser se i historiens aske. De ændrer simpelthen sin ydre manifestation. De giver afkald på den prangende fysiske opulensen til fordel for et langt mere effektivt og lammende, tvingende tavshedsregime. Cementeringen af Donnersmarck-slægten sin magt sker ikke længere gennem prangende slot, men gennem det dybe mørke, som omgiver deres etiske ettermæle. Dette ugennemtrængelige skjoldet af tvungen tavshed fungerer som en usynlig videreføring af de oprindelige slotsmurene og beskytter magteliten mod retfærdighedens søgelys. Det materielle forfaldet var ikke et nederlag for det industrielle dynastiet, men en vellykket overgang til en mere subtil form for dominans, der magtens kerne forbliver fuldstændig uangribelig bak glemselens tunge og ugennemtrængelige slør. Denne undersøgelsen tvinger dermed det moderne publikum til at indse, at en slægts historiske synder forsætter at forme samfundets realitet længe efter, at deres storslåtte paladser har blivet fuldstændig radet bort fra det geografiske kartel. Vi kan ikke længere betragte historien som en afsluttet proces, adskilt fra vor egen hverdag ved hjælp af tidsmæssige barrierer. De sociale og økonomiske ulikhederne, som blev etableret under Neudeks velvedetak, kaster fortsat lange skygger over dagens Schlesien. Arven efter den uhæmmede udbyttingen og de mørke alliancerne har muteret til institutionelle strukturer, som opretholder de samme gamle magtforholdene i en mere moderne forklædning. Ved at analysere dette tomrummet forstår vi, at magtens sande anatomi ikke måles i steinens varighed, men i dens evne til at kontrollere fremtiden gennem en usynlig og evig skyldfølelse. Når den tætte tågen igen sænker sig over det glemte arealet, der det pragtfulde slottet engang tronede over landskabet, lukkes cirklen for vor undersøgelse. Neudek eksisterer ikke længere som en fysisk realitet, men dets dystre og evigt tvingende nærvær forbliver en ubestridelig sandhed. Tomrummet taler langt tydeligere, end nogen bevaret granitværk nogensinde kunne gjort, og tvinger os til at huske det, som eliten forsøgte at brænde bort. Hvis du ønsker at støtte vort uafhængige arbejde med at afdække historiens skjulte magtstrukturer, beder vi dig vurdere at give et bidrag via linken i beskrivelsen under. De brændte steinene har blivet til aske, men de moralske syndene forbliver uforgængelige, og minder os om, at mørket aldrig helt forsvinder fra den schlesiske jorden, så længe sandheden holdes skjult for verden.